minister, kære prismodtagere, tidligere prismodtagere, repræsentanter for Gads Fond og det Kongelige Bibliotek, kære gæster, mine damer og herrer. På GEC Gads Fond og det Kongelige Biblioteks vegne byder jeg dem alle rigtig hjertelig velkommen til uddeling for året 2015 af H. Langeprisen, opkaldt efter det Kongelige Biblioteks navnkundige overbibliotekar fra 1901-24, som i dag uddeles for 15. gang siden indstiftelsen i 2001. Specielt vil jeg byde velkommen til kulturminister Bertel Haarder, der beredvilligt har påtaget sig at overrække prisen i dag og også sige et par ord. Det er i øvrigt ikke første gang Bertel Haarder som minister, men som anden minister har overrakt prisen, men det var i andet regi. Det er heller ikke første gang Bertel Haarder taler om værket, der hedder os i dag. Faktisk, så vidt jeg ved, så er du stillet op på Bogforum hver gang et af det prisvindende værks enkelte bind er blevet præsenteret. Men da prisen i år går til redaktionen af et stort samleværk, hvortil rigtig mange har ydet bidrag, og som også er til stede i dag i betydeligt antal, vil jeg orientere lidt fyldigere om prisen og dens baggrund, end jeg har gjort i de senere år. Ideen til og baggrunden for indstiftelsen af denne pris var og er for det første, at vel er der mange forskningspriser, også i Danmark, men kvantitativt har de slagside til naturvidenskab, medicin og teknologi. Der er faktisk ikke ret mange inden for humaniora, uden for det snævert litterære, og heller ikke i samfundsvidenskab, når det kommer til stykket. På den måde ligner landskabet for forskningspriser Nobelprisstrukturen en hel del. For det andet havde og har alle disse priser karakter af traditionelle forskningspriser, med vægt på ordets første led, forskning. Ingen af disse var mig bekendt dengang, med en undtagelse en forskningsformidlingspris, med vægt på det midterste led formidling, naturligvis af forskning. Indstiftelsen af en dansk forskningsformidlingspris inden for humaniora i det Kongelige Biblioteks regi var en gammel idé, jeg fik engang i 1990'erne. Det Kongelige Bibliotek er jo per definition gennem sit formål og opgaver, både historisk og aktuelt en af Danmarks store forskningsformidlingsinstitutioner. Og ideen realiseres fra 2001 i et samspil og dialog med GEC Gads Fond, og dette partnerskab har bestået lige siden. Der er som sagt ikke mange priser med hovedvægten på formidling. Den kendteste er vel Danmarks Radios Rosenkjærpris, der blev indstiftet i 1963. Det Kongelige Bibliotek fandt og finder stadig, at det derfor er naturligt ud fra institutionens opgaver, så Danmarks Nationalbibliotek, ældste universitetsbibliotek og museum for bøger, litteratur og andre medier, det vil sige både som en moderne forsknings- og kulturformidlingsinstitution og som en gammel humanistisk forskningsinstitution i sin egen ret at kunne være med til at hædre god forskningsformidling på dansk. Derfor indstiftedes fra 2001 en årlig pris, H.O. Langeprisen, opkaldt efter en af de store formidlere blandt mine forgængere, der var overbibliotekar i begyndelsen af forrige århundrede. Som det hedder i paragraf 1 i statutter for H. Langeprisen, er den indstiftet som, jeg citerer, en hæderspris, der gives for fremragende formidling af forskning inden for de humanistiske eller samfundsvidenskabelige fag, eller undtagelsesvist inden for naturvidenskab, citat slut. Det sidste skete faktisk i 2007, hvor Bertel Haarder uddelte prisen til en parallel til årets prisvindende værk, nemlig firbindsværket Dansk Naturvidenskabshistorie, der udkom på Aarhus Universitets forlag i 2005-6. I paragraf 2 hedder det videre, citat, hædersprisen gives til en forsker eller en gruppe af forskere, der gennem et enkelt værk eller flere værker eller gennem et kollektivt værk har ydet en enestående og fremragende indsats for formidling i Danmark af dansk eller udenlandsk forskning, udført af forskerne selv eller baseret på andres forskning. Oversigtsværk og oversættelser kan kun undtagelsesvis komme i betragtning. Hædersprisen kan ikke søges, citat slut. Prismodtageren eller prismodtagerne udvælges af en priskomité af sagkyndige fra det Kongelige Bibliotek og Gads Fond og Forlag, der tilsammen dækker et bredt fagligt spektrum inden for humaniora under det Kongelige Biblioteks forskningschefs formandskab. Priskomiteen afgiver hvert år inden den 1. november en begrundet indstilling af tre sideordnede prismodtagerforslag til det Kongelige Biblioteks chef og GEC Gads Fonds formand,
der foretager det endelige valg blandt disse tre muligheder. Hædersprisen er på 50.000 skattefri kroner. Det er holdt hårdt at få den gjort skattefrit, men det lykkes. Og prismodtageren forpligter sig til at afholde et antal offentlige foredrag på Det Kongelige Bibliotek efter nærmere aftale. Vi øvrigt i dette forår i gang med en sådan foredragsrække ved prismodtageren af den 11. pris i 2011, docent Dr. Fil Mogens Herman Hansen. Prisen går i år til redaktørerne af fembindsværket Dansk Skolehistorie, Hverdag, Vilkår og Visioner gennem 500 år, nemlig professor MSO Dr. Fil Ninde Koning Schmidt og lektor Dr. Fil Charlotte Appel, nu begge ansat ved Aarhus Universitet, men Charlotte Appel har indtil sidste år været ansat ved Roskilde Universitet og i perioder endvidere tilknyttet Det Kongelige Bibliotek som domicileret forsker, også i forbindelse med dette værks tilblivelse. Værket udkom fra 2013 på Aarhus Universitetsforlag. I priskomiteens indstilling lød motiveringen, jeg citerer: "I løbet af få år er det lykkedes at få dette store værk på omkring 2.500 sider om den danske skoles historie fra den spædeste start i middelalderen til i dag gjort færdigt. Det er kun anden gang, at der overhovedet er fremkommet et stort, bredt værk om den danske skoles historie. Første gang blev den skrevet af en enkelt mand, mens det foreliggende værk er skrevet af en større forfattergruppe, der nok har kunnet støtte sig til den foreliggende forskning, men også i mange tilfælde har måttet gribe tilbage til de originale kilder, da undersøgelser af mange forhold har manglet, eller der er valgt nye tilgangsvinkler og stillet andre spørgsmål. Forskning og formidling går hånd i hånd, ledsaget af både kendte og mange mindre kendte og hidtil upublicerede illustrationer. Grundige oversigter over forskningen i dansk skolehistorie med international udblik findes i hvert enkelt bind og øger værdien for læserne, uanset niveau. Værket er en stor læseoplevelse." Citat slut. Dette værk er med andre ord ikke engang once in a lifetime i forskningshistorien, men højst en gang i hvert århundrede. Værket er bekostet af Carlsbergfondet, hvis betydning for ikke mindst historiefaget endnu en gang manifesterer sig på fornemste vis. Vi har mange talere i dag, men tillad mig en enkelt afsluttende personlig bemærkning i forlængelse af priskomiteens bemærkning om, at det er en stor læseoplevelse. I hvorvel jeg som historiker bestemt har syntes, at den ældre historie både er interessant og godt skrevet og formidlet, så har det alligevel været en ganske særlig oplevelse at læse de sidste bind, når man som jeg startede sin skolegang i den toklassede almueskole på landet eller snarere på heden i Oksenbjerge ved Give, fortsatte efter min fars død i anden klasse i datidens største kommuneskole i Danmark, Møllevangskolen i Aarhus, gik videre i den sidste mellemskoleårgang ved Aarhus Katedralskole i Aarhus, ved Aarhus Katedralskole for at slutte som kostskoleelev i gymnasiet på Birkerød Statsskole frem til studentereksamen. Kære forfattere og redaktører, det har virkelig været en oplevelse at få sat sin egen personlige skolehistorie ind i en sammenhæng og i et så mangfoldigt perspektiv, som I har præsteret. Jeg er sikker på, at mange andre af min generation har haft en tilsvarende oplevelse. Så rigtig hjertelig tillykke. Eftermiddagens program fremgår invitationen og er programmet på jeres stole. Der er også en lille booklet med alle de tidligere modtagere, som er produceret i dagens anledning. En praktisk bemærkning til sidst. Efter prismodtagernes tale, som de holder en fælde i, vil der blive en kort pause, hvor der serveres vand og vin kommer, i det vi skal omstille scenen til interviewet med høretelefoner og den slags. Jeg giver nu ordet videre til formanden for Gads Fond, advokat Axel Kirkegaard, for sin velkomst. Rigtig hjertelig velkommen. Baseret på et omfattende forskningsmateriale har Frederik Hagen og Kim Ryholt i flere år arbejdet på en lange biografi, og vi kan regne med, at der senere i år udkommer et værk ved navn The Antiquities Trade in Egypt 1880-1930, The H.O. Lange Papers, i alt godt 350 sider. Som navnet antyder, så er det kun Langes indsats som egyptolog, der her er emnet.
Og omdrejningspunkterne, det er dels hans ophold ved museet i Kairo fra 1899 til 1900, dels hans og hans hustrus ophold i Egypten fra 1929 til 1930. Jeg har modtaget manuskriptet, men deltagerne i dag kan i hvert fald på dette punkt være helt rolige. Hvad der står i manuskriptet, og hvad Lange i øvrigt har beskæftiget sig med inden for egyptologien, det er kilder, som jeg kan øse af i de kommende år. Lange blev født i Aarhus i 1863 og døde i Gentofte i 1943. Han var gift, og hans hustru deltog i ekspeditionerne til Egypten. Hun var ham en stor støtte, fordi hun var særdeles sprogkyndig. Det var han også på nogle områder, men man kan ikke klare sig overalt med latin. Visse arabiske og lignende kundskaber skader ikke i visse tilfælde. Lange lægger i sin levnedsbeskrivelse i ordenskapitlet ikke skjult på, at han havde gode evner. Og sporene af hans enorme arbejdsindsats og resultaterne af hans indsats er der mange forskellige beviser på. Ganske løjerligt er det, at han så aldrig nogensinde fik taget en embedseksamen ved universitetet, men Lange var, hvad billedet på invitationen til deltagerne her i dag muligvis ikke rigtig lader komme til ord. Han var en meget praktisk mand og en meget effektivt arbejdende person. Han blev derfor, trukket til mange forskellige opgaver, og selv holdt han sig i hvert fald heller ikke tilbage. Selvom han altså ikke fik nogen embedseksamen, så forhindrede det nu ikke, at han blev æresdoktor i Lund. Lange beretter selv, at hovedinteressen i hans liv, det var, hvad han kalder kirkesagens fremme. Det vil jeg ikke komme nærmere ind på her, men der er mange beviser på, at der var noget om snakken. Som et kuriosum helt ude i den yderste kant af den indsats, han her laver, der kan jeg nævne, at han fra 1901 til 1906, sammen med Drachmann og J.L. Heiberg, stod for den første udgave af Søren Kierkegaards papirer. Og det kan I så sammenholde med, hvor meget tid og hvor mange penge, man har brugt på at færdiggøre den Søren Kierkegaard-udgave, der blev sluttet for 2 år siden. Det tredje ben i Langes arbejdsindsats var bibliotekssagen. Jeg tænker her i første række på Det Kongelige Bibliotek, og det har Erling Kolding Nielsen jo allerede nævnt. Han var chefen her i huset, eller i huset derinde, fra 1901 til 1924. Der synes jeg, at han havde gjort sit arbejde på dette punkt, og så gik han over og varetog de egyptologiske interesser på universitetet i stedet for. Her på Det Kongelige Bibliotek var han navnlig berømt for, at han var manden, der stod for hele den praktiske side af sagen ved indretningen og opførelsen og alt, hvad der skulle til, i forbindelse med, at man flyttede ind i Det Kongelige Biblioteks dengang nybygning her på Slotsholmen. Men i bibliotekskredse er der også andre ting, som man hæfter sig ved. Jeg kan nævne, det ligger lidt udenfor måske, men han var en ekspert i at indsamle og indkøbe inkunabler. Det var noget, som var muligt at få fat i ret stort omfang, ikke mindst under 1. verdenskrig, da folk havde mere brug for at finansiere kanoner og krudt og kugler. Og da han var en effektiv indkøber, han fortæller selv et andet sted, da han som student skulle have til dagen og vejen i København, at så købte han tit, som han skriver, gamle bøger hos nogle af byens bogjøder, og så solgte han dem videre for flere kroner, og kroner var jo i 1880'erne og 90'erne noget mere end en krone er i dag. Men han kendte altså noget til hele denne her bogaffære, dette bogmarked, og han var en mand, der var yderst effektiv, ikke alene i krigstiden, men man har indtryk af også i 1920'erne og 30'erne, gjorde han en stor indsats for at pløje rundt i Sønderjylland. De havde det jo ikke lige godt i hele den periode der,
Og da han var en effektiv handelsmand, så er det muligt, at han også har fået fat i et par inkunabler til nogle priser, der var lidt under det, der måske var den almindeligt gangbare handelsværdi. Men det var et lille sidestep. Det, jeg ville nævne, det var, at ud over det kongelige bibliotek og alt, hvad der til høre, så var han også den helt store mand for bibliotekssagen i øvrigt. Det var dels provinsbibliotekerne og dels folkebibliotekerne. Det var nogle ting, som han havde lært og lært at sætte pris på i USA, og det transformerer han på en yderst effektiv måde til Danmark. Så det er denne mand, som Gad og det kongelige bibliotek har fundet, bør lægge navn til den prisuddeling, der skal ske her i dag. Ved at spejle sig i Langes indsats, så får vi i hvert fald fuldt ud noget at se til alle sammen. Men før jeg nu slutter, så skal deltagerne nu, sådan som jeg også har haft for vane tidligere, lige mindes om, hvad det var, der var hans valgsprog. Det var et valgsprog, som også blev gentaget over indgangen til hans hus på Janssensvej i Gentofte, og det lyder i al sin gribende enkelhed, præsens imperfectum perfectum futurum. Tak. Kære Inger Charlotte, kulturminister, kolleger inden for videnskabens verden, mine damer og herrer. Jeg har måttet give mig op om sider og læse med briller. H.U. Langeprisen er indstiftet af det Kongelige Bibliotek og GEC Gads Fond, og den gives til en eller en gruppe forskere for fremragende formidling af forskning inden for de humanistiske eller samfundsvidenskabelige fag, eller undtagelsesvist inden for naturvidenskab. I år er prismodtagerne to forskere, der har ydet en særdeles imponerende forskningsindsats, støttet af 10 andre forskere. Der er imidlertid ikke bare tale med en meget stor og betydningsfuld forskningsindsats. De to prismodtagere har samtidig redigeret 5 bind på i alt 2.248 sider, hvor de med en usædvanlig formidlingsindsats videregiver forskningsresultaterne på en måde, så alle kan være med. Forskere kan forstille deres nysgerrighed og få impulser til ny forskning. Praktikere kan få forståelse for deres métier og inspiration til faglig udvikling. Den ganske almindelige dansker kan få genoplevet ikke bare sine egne oplevelser i skolen, men kan også få belæg for de mange fortællinger, som forældre, bedsteforældre og oldeforældre har fortalt om deres skoletid. Faktisk er der tale om så interessante og medrivende fortælling i ord og billeder, at man ikke kan lægge bøgerne fra sig, men gerne læser dem fra ende til anden. Selv startede jeg på bind 1 i juleferien 2014 og klarede det over 2 dage. Læste så bindene 2-4 lejlighedsvis og tog bind 5 i en køre den første dag i sidste sommerferie. Som I nok er blevet klar over nu, er der tale om et 5-bindsværk om dansk skolehistorie, og det er faktisk ganske unikt, for den danske skolehistorie er ikke blevet fortalt samlet siden Joachim Larsens udgivelse i 1916. Endvidere er der ikke tidligere udarbejdet en samlet fremstilling af udviklingen op gennem det 20. og 21. århundrede. Bind 5 rækker helt frem til folkeskolereformen, der trådte i kraft skoleåret 2014-2015. Når vi taler om skolehistorie, så tænker de fleste skolefolk nok tilbage til 1814, hvor Danmark fik den første almueskolelov. Nogle tænker måske tilbage på de rytterskoler, som Frederik den 4. lod opføre fra 1720-27, hvis bygninger man stadig kan se mange af rundt om i Danmark. Vores prismodtagere er imidlertid gået endnu længere tilbage i tiden, og det ses også af titlerne på de 5 bind. Første bind hedder Da læreren holdt skole, og det dækker tiden før 1780. Faktisk starter bindens beretninger i en af de 3 skoler, der var tilknyttet sognekirkerne i Odense i 1400-tallet. Og vi ser et maleri af Peder VII, som var rektor for Næstved Latinskole fra 1658 til 1666, ligesom vi ser tegninger af andre skoleholdere, der pudsigt nok ofte har et ris i hånden. Bind 2 hedder Da skolen tog form og dækker tiden frem til 1850, og dermed tiden til, frem til og efter almueskolens tilblivelse. Bind 3 har titlen, Da skolen blev sat i system, og med denne henvises til, at tiden fra 1850 til 1920 var en brydningstid, hvor der blev mere statslig kontrol med skolen, samtidig med at det nye demokrati gav større indflydelse til lokale beslutningstagere. Bind 4 hedder, Da skolen blev sin egen, og dækker perioden fra 1920 til 1970, hvor kirken mistede sin indflydelse på skolen, mens nye interne ekspertgrupper kom til, blandt andet skolepsykologerne, som jeg selv har været en del af for mange år siden.
Det femte og sidste bind, der behandler perioden efter 1970, har fået titlen, da skolen blev alles, i det skolen med princippet om undervisningsdifferentiering skulle vise opmærksomhed på elevers forskellige udvikling og talenter. Bagsiden af bind 5 prydes meget passende med billedet af en iPad, der ved periodens slutning var blevet en del af dagligdagen i mange skoleklasser. Som det er nævnt, starter det første bind i en skole i Odense, og undervejs i alle bindene er det karakteristisk, at vi får et utal af beretninger, af historier og billeder fra virkeligheden, så man faktisk føler, at man er til stede og både kan se for sig, høre og lugte, hvad der er foregået. Hvor mange historiske redegørelser drejer sig om eliten og dens meritter, er bind 5 helt anderledes. Fatterne har søgt og er lykkedes med at fortælle skolens historie i hele dens mangfoldighed. Jeg skulle have sagt de fem bind, ikke bind 5. Det dækker naturligvis dem alle. Vi hører om skole for piger og drenge, for rige og fattige, for børn på landet og børn i byerne. Vi hører ikke bare om skolegang i det Danmark, vi kender i dag. Bindene dækker også de perioder, hvor det var aktuelt. Skolegang på de vestindiske kolonier, i Skåne, Halland og Blekinge, i Norge, samt i Grønland og på Færøerne, alt sammen rigt illustreret. Når man har læst de fem bind, sidder man med en oplevelse og et overblik, der gør, at man trækker på smilebåndet over de debatter og forventninger, der var om skolen og er til skolen i dag. Man er simpelthen blevet klogere, samtidig med, at man ikke bare er blevet oplyst, men også er blevet underholdt af viden, videregivet særdeles kvalitetsfuldt. I det følgende skal jeg give et indblik i, hvad jeg selv har nydt. I dag har alle en forventning om, at drenge og piger går i skole sammen, og når talen kommer på kønsopdelt undervisning, tager de fleste afstand, selvom der faktisk har vist sig nogle positive effekter ved naturfagsopdeling delt på kønnene på de ældste klassetrin. Historisk set har kønsdelt undervisning imidlertid været normen, kønsopdelt undervisning. I bind 4 fortælles således, at i skolerne på landet har piger og drenge altid gået sammen, men i de større byskoler, der begyndte at dukke op i slutningen af 1800-tallet, blev drenge og piger undervist i forskellige klasser, og de havde også hver deres skolegårde, toiletter og indgange fra skolegården til bygningerne. Først i slutningen af 1930'erne begyndte fællesundervisning at være normen i byerne, og København var faktisk den sidste til at sætte en målsætning om, at piger og drenge skulle gå sammen i skole, og det skete så sent som i 1945. Vi hører også, at det ikke var idéer om lighed mellem kønnene, der var begrundelsen. Det var i stedet hensyn til at kunne udnytte lokaliteterne bedre, altså økonomiske hensyn, og det var stadig op i 1960'erne sådan, at sløjt var for drenge, mens husgerning og håndgerning var for piger, og de normer, der var for opførsel, var også meget forskellige for piger og drenge. Konkurrencen mellem folkeskolen og de frie skoler fylder meget i dagens skoledebat. Og det forhold, at 28% af Københavns Kommunes elever går i frie skoler, giver anledning til mig en panderynken. Hvis man læser bind 3, finder man ud af, at det i 1850 var næsten halvdelen af alle børn i København, der gik i private skoler. De offentlige skoler tog imidlertid konkurrencen op og begyndte at drive offentlige betalingsskoler. Faktisk opstod kommuneskoler, for eksempel Danmarksgade Skole i Aalborg, i 1879, hvor der var to adskilte dele, en betalingsfri del og en betalingsdel. Hver med sine lærere, klasser og skolegårde, der i øvrigt også var kønsopdelt, altså i alt fire skolegårde. Bind 3 rummer et nydeligt fotografi af den nybyggede skole. Men det kan næppe undre nogen, at i den ene skole, der gik de fattige børn, og i den anden gik de rige børn, og flere af de private skoler sigtede direkte imod, at eleverne skulle fortsætte i latinskolen. Takket være Socialdemokratiet, bakket op af datidens Venstre, som endnu ikke havde bøvl med de konservative, kom andelen af børn i private skoler ned på under 5%. Man kan også læse om, at mange børn enten slet ikke gik i skole, eller også havde de så mange forsømmelser, at de ikke fik meget ud af skolegangen. Mens de fleste i dag hylder enhedsskolen, hvor alle elever går sammen til og med 9. klasse, kan man i bind 4 se, hvorledes eksamensmellemskolen, der blev skabt i 1903 og bestod frem til 1958, jeg har selv gået i den, bød på større faglige krav, flere fag og flere timer og ofte bedre uddannede lærere end i den eksamensfri skole. For at komme i eksamensmellemskolen skulle man bestå en optagelsesprøve i 5. klasse. Og selvom det i midten af 1950'erne kun var omkring 25%, der kom i eksamensmellemskolen, var der et betydeligt frafald. Eksamensmellemskolen afsluttedes efter 4 år med en mellemskoleeksamen, der gav adgang til 1-årig realklasse eller til 3-årig gymnasium, hvis karaktererne ville mærke var høje nok. Der skete altså en selektion, om ikke fra skolestarten, hvor mange rige børn kom i realskoler, så fra 5. klasse. Kom man ikke i eksamensmellemskolen, sluttede man normalt skolegangen efter 7. klasse, og så blev fremtiden ufaglært eller faglært arbejde.
Uddannelse som faglært skete på en læreplads i en virksomhed, suppleret med teoretisk undervisning om aftenen 3 gange om ugen. En realeksamen førte typisk til en ansættelse i en af etaterne, i en bank, et revisionsfirma eller til en uddannelse som lærer eller børnehavelærer. Kun ca. 5% fik en studentereksamen, og den var primært målrettet de højere læreanstalter, der frem til midten af 1960'erne kun lå i København og Aarhus. Både man for eksempel i Odense eller Aalborg, var muligheden for at få en akademisk uddannelse afhængig af, om forældrene kunne finansiere et kollegeværelse i et af de største to største byer. Både man på landet var eneste lokale mulighed i landsbyskolen. I bind 3 kan man følge træskomager Peter Nielsens søn Anton, som blev 7 år i april 1882. Han kom så i Årestrup skole, hvor første lærer Hjort og anden lærer Rasmussen underviste de godt 100 børn på skolen i 2 klasser med hver 20-30 elever per klasse. Det var dermed kun halvdelen af skolens elever, der kunne undervises på én gang eller være i skolen på én gang, og i klasserne sad elever fra 3-4 årgange sammen. Om vinteren gik Anton i skole 2 dage om ugen de første år, mens de ældste elever gik i skole 4 dage om ugen. Anton boede 2 kilometer fra skolen, og da der hverken fandtes busser eller cykler, de var ikke opfundet endnu, foregik transporten naturligvis til fods. Hele august var skolen lukket, for der skulle høstes. Man kan også læse om, at halvdelen af klassens drenge hed Niels, dejligt navn, og halvdelen af pigerne hed Kristine. Og så var der lige de 3 søskende, Otte Line, Tinus og Dusine Mortensen, som skilte sig ud med de specielle navne, da angav, at de var nummer 8, 10 og 12 i søskendeflokken. Børnedødeligheden var høj, så der var ofte huller i søskenderækkefølgen. Efter skoleloven af 1937 blev årgangsdeling og faglig undervisning det, man skulle stræbe efter, og i 1958 blev det noget mindre krav, der kendetegnede den landsbyordnede skole, opløst, så der blev ligestilling mellem land og by. Et af de store punkter i skoledebatten i dag er den længere skoledag, hvor tilhængere og modstandere strides om værdien af mere tid og mere variation i skolen og retten til at have god tid til frie aktiviteter om eftermiddagen. Tanken om, at de mindste skal gå i skole 30 timer om ugen, får mange til at gyse. Hvis man går tilbage til slutningen af 1970'erne, var den maksimalt tilladte tid i de første 2 skoleår 20 timer om ugen og den minimale 15 timer om ugen, og mange lå på det minimale. Men etableringen af skolefritidsordninger betød samtidig, at de fleste børn var på skolen fra kl. 8 til omkring 15.30, altså 37,5 timer om ugen, fordi både fædre og mødre var udearbejdende. Vore prismodtagere viser, hvorledes skolen, barndommen og arbejdslivet var forbundne, og hvorledes skolens udvikling følger det omgivende samfund samt ændringer i familiernes liv. At børnene på landet kun gik i skole hver anden dag op til starten af 1960'erne, kan nok i dag undre de fleste. At tiden, hvor man ikke gik i skole, blev brugt til arbejde i bedriften, er der få, der erindrer. Og arbejdet var vel og med ikke middel til at kunne købe den sidste udgave af en iPhone, men var en nødvendighed for familiens udkomme. Hvis forældrene beholdt børnene hjemme, blev man idømt mulkt, en bøde for forseelsen. Et sognerådsmedlem tog rundt og indsamlede pengene, men det berettes også, at hvis nogen stod på god fod med sognerådsmedlemmet, så slap man for at betale. En del af mulken blev brugt til at købe præmier til de dygtigste elever, for eksempel et nyt tørklæde til pigerne. I dag diskuteres det om forældre med ikke-vestlig baggrund, som sender deres børn på opdragelsesophold på skoler i hjemlandet, skal fratages børnechecken. Til noget af det mere eksotiske hører beretningerne om skolerne uden for det Danmark, der ligger lige nord for Tyskland i dag. I bind 3 rystes man lidt i sine 2016 betragtninger om etnicitet, når lærerinden Sofie Petersen i 1921 skriver om sine grønlandske elever. Grønlænderbørnene har udmærket evner til at lære udenad. De er interesserede, men endnu uøvede i selvstændig tænkning, en evne, som er bedst udviklet hos børn af blandede ægteskaber. De er af naturen meget rebelske, men lette at kue, og der kan skabes god disciplin blandt dem. Der fortælles også om kultursammenstød, der kommer mellem læserne, som er personer oftest af grønlandsk oprindelse, der underviser meget en skolegang som eneste ballast, kateketer, der har en 6-årig seminarieuddannelse, ofte har blandet dansk-grønlandsk baggrund og altid var mænd, og præsterne, der næsten altid var danske og altid var mænd. Man rystes også lidt, når den tidligere præst i Godthåb, Rasmus Nielsen, i 1918 skriver, man må endelig ikke gøre grønlandske børn for lærte. Det kan være slemt nok i Europa. I Grønland vil en opklækning af alt for kundskabsbækkede børn være skadeligt, til i et fattigt land går arbejdet og erhvervet forud for alt. Når det gælder Færøerne, bliver man eftertænksom ved i bind 3 at læse, at frem til 1850 foregik al undervisning som hjemmeundervisning, der blev varetaget af forældre eller præster.
Man bliver også undret ved at erfare, at undervisningen ud over forældrenes hjemmeundervisning foregik på dansk, at mundtlig færøsk som fag først blev indført i 1912, og at de fleste lærere på samme tidspunkt var omgangslærere, som betjente mange skoler. Eleverne gik kun derfor i skole en gang imellem. Skolebøger var frem til starten af 1900-tallet danske, og emner var derfor udelukkende orienteret mod Danmark. Først i 1938 blev færøsk sidestillet med dansk som undervisningssprog. Når man læser om skolerne i Dansk Vestindien, også beskrevet i bind 3, gør det direkte ondt. Det primære formål med undervisningen omkring 1850 var at modvirke tøjløshed og lidenskabelighed hos børnene af de nyligt frigivne slaver, så man ikke fortsat skulle bekoste så mange soldater udstationeret. Den første landskoleordning på St. Croix i 1853 havde som formål at gøre eleverne til flittige og gode mennesker samt lykkelige kristne, og der skulle sættes ind over for ulydighed, uhøflighed, selviskhed, uanstændighed, og man skulle fremme sandhed, lydighed over for forældre og myndighederne og ærlighed og venlighed. Ordningen betød i praksis, at man videreførte traditionen fra slavetiden, i det børnene ikke gik mange timer i skole og derfor kunne bruges til arbejde i marken. I 1917 blev øerne som bekendt solgt til USA. Når man har læst i de fem binds danske skolehistorie, bliver man slået af, hvilken enorm udvikling skolen har været igennem. De tematiske fremstillinger giver et overblik på tværs af, hvad man ellers venter sig i en historisk fremstilling. Man kan heller ikke lade være med at tage bindene ned fra hylden, blot for at se billeder. Bindene kan betragtes som billedbøger, og de rummer omkring 240 illustrationer og tabeller per bind. Danmark har med hjælp fra Carlsbergfondet fået en fantastisk gave. Fem pragtværker, der både videregiver en fantastisk viden om det, vores skoler bygger på, og samtidig er dejlige at have i hænderne. Smukke at betragte og uundværlige for de personer, som vil kende skolens rødder. Jeg vil gerne i aften slutte med at sige jer tak for jeres arbejde, og jeg ønsker jer hjerteligt tillykke med HU Lange-prisen. Kære Aksel Kirkegaard og Allan Kolding Nielsen og prismodtagere, det er en stor fornøjelse igen at stå her efter 9 år og overrække HU Lange-prisen. Dengang var det som undervisningsminister, der var det naturvidenskab. Nu er det som kulturminister, jeg overrækker prisen til redaktørerne af det store, pragtfulde værk om dansk skolehistorie. Det giver rigtig god mening, og jeg synes jo næsten, jeg kender værket indefra. Det har i hvert fald efterhånden, som det kom frem, stået på min reol, og jeg har elsket at blade i det. Jeg har ikke læst hvert ord, det vil jeg straks sige. Jeg kommer jo af en familie af undervisere. Både mine forældre og alle deres 6 børn og 5 af deres 4 børn underviste. Og det har jeg også selv gjort, og måske er det derfor, jeg i starten af min skolegang slet ikke selv blev undervist. For det var grundtvigianernes idé, at skoler behøvede man ikke. Jeg fik en bog udleveret, så kunne jeg skrive en stil om den, og det var så min skolegang igennem 4,5 år. Hvorefter jeg længtes så meget efter at komme i skole, så jeg blev en ualmindelig glad og også interesseret skoleelev. Jeg var ikke skoletræt. Skolen er jo uden sammenligning vores vigtigste kulturinstitution. Og det er jo en fantastisk historie, når man sådan ser den på langs. På den ene side, så bliver man betaget af, hvor meget der stadig er det samme. Der er virkelig meget, der går igen, når man sådan studerer den gamle skole og sammenligner med den, man selv gik i. Men samtidig så er der jo også disse voldsomme ændringer i tænkningen. Især i den tid, som nogen af os kan huske, altså overgangen fra dannelsesskolen til reformpædagogikken og rundkredspædagogikken, som jo altså havde, begge dele havde jo rødder tilbage i tiden, helt tilbage til Rousseau og den franske revolution, men det skabte jo virkelig debat i min første tid i Folketinget og som minister. Og disse kampe, disse debatter, synes jeg er beskrevet rigtig godt og også meget objektivt i
disse bind. Det er jo fantastisk, at der nu er et samlet værk, som formidler historien og forskningen på et sprog, der minsanden er til at læse, og rigt illustreret. Alene billedmaterialet er jo et studium værd i sig selv. Og som Niels Egelund nævnte, så er jo altså både Færøen og Grønland og de vestindiske øer og hele kolonirigets skoler er jo med i beskrivelsen. Tak for det. Og også den sønderjyske skoleordning, som Erik Nør har skrevet PhD-afhandling om. Han sidder dernede, og han har også medvirket til det her pragtværk. Jo, der er virkelig tale om en guldgruppe for historie- og skoleinteresserede. Og de to forfattere, som modtager prisen, de kan virkelig deres skolehistorie, og også deres historie i det hele taget, for vi får det jo sat ind i Danmarks historien, og for den sags skyld også hister her i den europæiske historie. Og det er jo helt, helt rigtigt. Men det er jo ikke nok, at vi har fin forskning og dygtige forskere, det skal også formidles. Så om ikke alle, så i hvert fald rigtig mange kan få glæde af det. Og det er der, denne H.O. Lange pris kommer ind, for den er en anerkendelse af formidlingen, og ikke bare forskningen. I Kulturministeriet prøver vi også at anerkende formidlingen. Vi har ikke en formidlingspris, men en Bomholt-pris, som i december i år blev uddelt til Peter Birkelund for det nyeste værk om modstandsgruppen Holger Danske. Igen var det den levende formidling af det meget store kildemateriale, som blev belønnet. Det er meget vigtigt med disse opmuntringer til forskere, som både er talentfulde og som kan formidle. For vi ved jo, hvordan meriteringssystemet er. Vi mangler belønning for dem, der er rigtig gode undervisere, og vi mangler også belønning for dem, som er rigtig gode formidlere. Det er den rene forskning, der giver muligheden for at stige graderne i vores forskningssektorer, og derfor er det en ekstra stor fornøjelse her at uddele en formidlingspris. Så kære Charlotte Appel og Ninde Koenig Schmidt, det er en stor fornøjelse og en ære for mig at overrække prisen til jer her på en af Kulturministeriets allerfineste kulturinstitutioner. Tak for mange års fællesskab, både i skolejubilæumskomiteen, som undervisningsministeren nedsatte og var så venlig at tage os med i, sammen med Frank Jensen og Jørgen Lund og andre gode kræfter. Tak for det årlige møde til bogmessen, hvor vi med den til enhver tid siddende undervisningsminister har diskuteret det seneste bind. Det er kun mig, der bliver ved at gå igen. Tillykke med prisen, og tak for jeres værk. Og tillykke og tak til forlaget, til sponsorerne. Og så vil jeg også lige sende en tak dels til Vor Herre og dels til Lars Løkke, at han ikke gik af, før jeg kunne nå at overdele denne pris. Og så kommer prisen. Ja, men så er det jo så os, der har ordet. Hvis I ellers lige kan tie stille der, hvor de billige rækker, ikke? Mm-hmm. Ja, men kære alle, priskomité, kulturminister, tidligere prismodtagere, kolleger, familie og venner. Det er en stor ære for mig og Charlotte at stå her i dag med alle jer omkring os. Vi er meget stolte over at have modtaget
H.O. Lange-prisen for vores redaktion af de 5 store bind om dansk skolehistorie. Og vi vil gerne starte med at takke komiteen og GEC Gads Fond for at have tildelt os prisen. Og tak for de mange anerkendende ord. Og tak til Det Kongelige Bibliotek for selve dette fine arrangement og for alt det praktiske, som er gået forud, og det er mange mails, kan jeg afsløre. Vi er i særlig grad stolte og beærede, fordi der er tale om en forskningsformidlingspris. Fra første færd, da vi for snart 8 år siden gav os i kast med projektet, har vi nemlig lagt vægt på, at der skulle være tale om forskning, der kunne formidles og fortælles på sådan en måde, at skolehistorien blev et aktiv for alle dem, som tager del i skolens verden og interesserer sig for den. Lærerne og de store elever, forældrene, skolelederne, politikerne, journalisterne og den kulturhistorisk interesserede læser. Vores fremstilling skulle give dem indsigt og udblik og ikke mindst forståelse for, hvor kompleks og sammensat et fænomen skolen ikke bare er, men har været til alle tider. Også de fremtidige forskere blev der tænkt på med udformning af ganske omfattende kilde- og litteraturessays, som afslutter hver eneste bind. Måler vi på den modtagelse, som de 5 bind har fået i dagspressen og de øvrige medier, er det klart vores opfattelse, at det er lykkedes at slå igennem lydmuren med fortællinger om skolen til hverdag og til fest, og om dens tilblivelser, og om forhandlinger, kampe og konflikter, og om en skolehverdag med et utal af aktører, store som små. Inden vi om lidt fortæller om tilrettelæggelsen og redigering af værket, så er der grund til at understrege, at skolehistoriens 5 bind er resultat af en holdindsats. Vi har haft 10 medforfattere, der sagde ja til at deltage i det kollektive projekt, og som har ydet en formidabel indsats. Vi har haft dedikerede studentermedhjælpere, og vi har haft et forlag, og ikke mindst en redaktør, Anette Stoffersen, og så en grafiker, Jørgen Sparre, der fra begyndelsen alle har forstået, hvad det var, vi ville, og bakkede os op i det. Det var lige fra udformningen af bøgernes design, der jo i format ligner skolebogens tospaltede univers, til dens omfang, indeks og øvrige udstyr. Uden dem alle var der ikke 5 bind her på bordet i dag, og uden Carlsbergfondet var der slet ikke noget projekt. Fondet sagde i foråret 2009 ja til at imødekomme vores ansøgning om en anseelig bevilling, og lige siden har vi nydt godt af fondets generøsitet og fleksibilitet. Vi skylder også en stor tak til DPU under Aarhus Universitet, som har givet projektet gode og trygge fysiske rammer gennem de 6,5 år, det har varet frem til afslutningen i sommeren 2015. Tak også til mange andre institutioner, blandt andet RUC, Rigsarkivet og Det Kongelige Bibliotek, der har afsat medarbejdere og afsat lokaler, mens arbejdet stod på. Og derudover så skal I forestille jer et kæmpe netværk af arkivarer, museumsfolk, læger, lokalhistorier og kolleger, som har læst med, hjulpet til på billedsiden og svaret på utallige spørgsmål. I det følgende vil vi fortælle lidt om de tanker, vi gjorde os helt fra begyndelsen, om bøgernes form og indhold, og vi vil give nogle eksempler på fortællinger fra de enkelte bind. Men først nogle sætninger om, hvordan ideen opstod. Det første frø besåede af daværende dekan på DPU, Lars Kvortrup. 200-året for skolens grundlove, de 5 anordninger fra 1814, nærmede sig, og i skolens verden er der tradition for at fejre disse love, hver gang de fylder rundt. Og det er uanset, historien går langt længere tilbage, men det er en ganske anden historie, som I kan læse i bind 1. Og der blev jo holdt jubilæum, som I kan se på de her billeder. Busserne kørte med flag på, det var ganske enestående. Men altså, det handlede jo ikke kun om et jubilæum. I takt med, at interessen for skolen var steget, meldte der sig også en række historiske spørgsmål. Hvordan var det med drenge og pigers skolegang og læsefærdighed tilbage i tid? Hvordan stillede forældrene sig? Hvordan var lærerne uddannet? Og hvad var der egentlig sket siden 1916, hvor den sidste skolehistorie var udkommet? Og som I har hørt, så var den jo skrevet af Danmarks Lærerforenings tidligere formand Joachim Larsen. Og selvom den blev udgivet en gang i 80'erne, så, og med et tillægsbind, så var den alligevel præget af en anden tid og andre interesser. Da først frøet var sået, var der ikke langt til handling, og efter en række møder med potentielle forfattere og fagfæller, arbejdede vi også igennem adskillige projektudkast og afleverede en færdig ansøgning til Carlsbergfondet i oktober 2008.
Det var imidlertid ikke kun fraværet af den her samlede fremstilling, der skulle tage læseren helt frem til i dag, der drev os. Vi var overbeviste om, at det ville være muligt at skrive en ny slags skolehistorie, som gik andre veje, og som ville kunne formidles på nye måder, og dermed genopvække interessen for skolens historie. Og som også behandlede den nyeste tid helt på lige fod med de øvrige historiske perioder. Det var jo så inden, at vi havde kendskab til skolereformer, lærerkonflikter, lektiecaféer, men det har jo gjort det hele meget mere udfordrende og spændende. Hvor fokus før havde ligget på lovgivning og de pædagogiske idéers historie, det vil sige skolehistorie oppefra, så ville vi gøre et forsøg på at skrive skolens historie nedefra. Vi ville lægge vægt på hverdagen og mangfoldigheden og de varierede vilkår, under hvilken skolen faktisk foregår i praksis. Og derfor valgte vi også at periodisere bindene på sådan en måde, at man kan følge, hvordan lovgivningen bliver til, og også hvordan den bliver rullet ud eller ikke bliver rullet ud. Der skulle trækkes lange linjer, men ikke på bekostning af de tætte hverdagsbeskrivelser. Og derfor besluttede vi, som vi har hørt fra Niels og andre, at bindene skulle bygges tematisk op og gerne af emner, der gik igen fra bind til bind. Det gælder for eksempel børnenes hverdag mellem skolegang og arbejde, lovgivningen, skolens tilsyn, skolebygningerne, lærerne og straf og disciplin. Vi hentede metodisk inspiration i internationale fremstillinger af barndommen og skolens historie, men først og fremmest var det faktisk den kultur-, social- og materialitetshistoriske udvikling, som vores eget fag har gennemgået inden for de sidste årtier. Vi skelede også til den pædagogiske sociologi og dens betoning af skolen som et resultat af en lang række tilblivelsesprocesser, som noget, der gøres dag ud og dag ind. Og vi bestræbte os på at tænke i forbundne fortællinger, og vi var besjælet af et ønske om at skabe nye sammenhænge og mere komplekse forklaringer end de eksisterende. Skole er derfor i vores øjne i høj grad noget, der gøres. Og med vægt på praksis, så bliver det hurtigt klart, at skole er foregået mange steder og på mangfoldige måder, både for 500 år siden og i dag. Og her ligger så også årsagen til vores valg af titler til de fem bind, der jo alle begynder med et da, som I jo nok har lagt mærke til. Og her kan I lige få dem. Da læreren holdt skole, da skolen tog form, da skolen blev sat i system, da skolen blev sin egen, og da skolen blev alles. Vi var dog enige om, at teorierne skulle ligge mellem linjerne og kvalificere de spørgsmål, vi stillede og de konklusioner, vi trak, og ikke træde selvstændigt frem. Hvis man var interesseret i vores teoretiske og metodiske valg og begrundelserne for, så skulle man konsultere de jo ganske omfattende litteraturessays bagest i bindene. Fra starten så var det et vigtigt mål, at der skulle være en indre sammenhæng i det enkelte bind, også selvom det var skrevet jo af flere forskellige forfattere, og at det også kunne være tydeligt, at det enkelte bind indgik i en større helhed. Alle bind, blandt andet besluttede vi, skulle indledes med en karakteristisk historie om en skole i Danmark ved periodens begyndelse og igen ved periodens slutning. På den måde er vi kommet vidt omkring, som Niels også gav eksempler på, fra 1400-tallets sognekirkeskoler i Odense, i bind 1, landsbyskolerne i Magleby Sogn ved Skelskør i slutningen af 1700-tallet, den blomstrende forstad Hjallelse, som vi ser her, både før og efter år 1900. Og med dens pavillonskole, som var det nyeste af det nye. I bind 3. Og så videre til Aalborg i mellemkrigsårene i bind 4, og endelig til Gladsaxe i 70'erne i bind 5, da progressive unge lærere satte skolen på den anden ende, og indoktrineringsdebatten rasede. Disse rejser afspejler vores fælles ønske om at nå så langt ud og rundt i Danmark som overhovedet muligt. Og derfor valgte vi i udgangspunktet 8 lokalområder, som vi så vendte tilbage til gennem alle bindene. De spændte lige fra landsognet Bølling i Vestjylland, over Odense, egnen mellem Slagelse og Skelskør, hovedstadsregionen og så til Bornholm i øst. Og de spændte fra nord i Aalborg til Aabenraa i syd. Og så jo med Grønland og de nordatlantiske besiddelser også. Et var jo så de her åbningsfortællinger. Et andet var så de grundfortællinger, som skulle bære de enkelte bind. Og de fortællinger blev udviklet på seminarer, men ikke mindst i dialog med de enkelte forfatterteams. På den måde blev fortællingen om standssamfundets adskilte skoler en af de bærende fortællinger i bind 1, mens to for hovedfortællinger i bind 2 handlede om, da henholdsvis skolebygningerne og lærerne tog fastere form,
I bind 3 drejede det sig om, hvordan der kom nye aktører på den skolepolitiske scene efter vedtagelsen af grundloven i 1849, og i bind 4 var det samspillet mellem velfærdsstaten og skolen, mens forfatterne til bind 5 ikke kun var optaget af skolepolitiske polariseringer, men også af spørgsmålet om skolens rummelighed i en individualiseret tidsalder. Foruden de her strukturelle greb har det været et mål for os som redaktører at sikre, at sproget var præcist, flydende og relativt let læst, men samtidig farvet af de forhold, der fortælles om. Citater er derfor blevet omskrevet til nydansk, men med bevarelse af historiske udtryk, og der er blevet lagt meget vægt på samspillet med billederne. Vi har bestræbt os på, at det skulle være let at finde rundt i de enkelte bind og på tværs af dem. Og ved hjælp af sted, navn og emneindeks kan der søges på tværs af bøgerne, og hvert kapitel indledes af et manchet, hvor hovedlinjerne trækkes op. I projektet spørger vi helt åbent, hvordan blev undervisningen gjort til skiftende tid, når børn er blevet samlet om en voksen eller omkring et ældre elev, for at blive vejledt i noget, der havde med bogstaver, Vorherre, tal og geografi at gøre. Det er den røde tråd, som snor sig igennem alle 4-5 bind, og derfor har de alle en undervisningssituation på omslaget. Og her ser I jo altså lærerinde i reformdragt, og I kan jo se, hvordan moderniteten blæser. Der er ikke læ derude på heden. Nu har de jo også fået en skole. Og se, hvor det blæser. Det er også i pigernes, hvad hedder det, de der. Og vi må altså sige, at Jørgen Sparre gjorde wonders med det her billede. Det er, altså, han var ikke meget for det, og vi insisterede på, at det skulle være det. For det er bare fuldstændig unikt foto. Det giver os jo så et anledning til at understrege, at vi ikke, og det tror jeg også var Niels antyd eller forsalte, har ikke haft blikket stift rettet mod fremkomsten af en bestemt rigtig skoletype. Ej heller har vi spejdet efter grundmurede bygninger eller særlige skolelove eller skriftlige fundater. Begrebet skole er således meget bredt defineret, og det har vi også fået kritik for, men det, vi synes, det var ret godt at gøre det sådan. Og det betyder også, at dette ikke kun er et værk om folkeskolen, men om grundskolen, og derved også om hele den store private skolesektor, som til alle dage har spillet en vigtig rolle. Vi har bestræbt os på at gøre skolehistorien mangfoldig og varieret, men ikke kun når det drejer sig om geografi, men også i forhold til elevernes alder, køn og sociale og kulturelle baggrund. Skole og uddannelse har nemlig tegnet sig forskelligt for drenge og piger, for høj og lav, for børn på landet og i byen, og for elever med forskellige etnisk udgangspunkt. Det være sig samebørn i 1700-tallets Nord-Norge eller indvandrereleverne i 80'ernes slidte forstadsskoler. Vi vil således bryde med den nationalstatslige fortolkningsramme og vise, hvordan skolegang formede sig forskelligt i det samlede danske rige, hvad enten grænsen gik nord eller syd for Kongeåen, rakte langt mod nord eller indbefattede kolonier og nordiske bilande. Og i dagens anledning har vi talt op, og i bind 1 omfatter stedsregistret 326 forskellige stednavne, og i bind 5 nævnes 299. Det er altså en fremstilling af skolens historie, som tager det helt bogstaveligt og alvorligt, at skolen altid har været et lokalt anliggende, fra dengang der var noget, der hed sogne, til dagens store kommuner. Det gør historien mere kompleks og sammensat, men bringer den efter vores mening også tættere på den virkelighed, som var og er skolens. Centralt i vores fremstillinger står også de mange aktører, som tilsammen har skabt skolen. Fra præsterne, lærerne, efterhånden også lærerne, arkitekterne, skoleledere, politikere, amtsskolekonsulenter, skolebestyrelser, evalueringspaneler og konsulentfirmaer. Vi vil fortælle om enighed og forhandling, men også i høj grad jo om uenighed, kampe og konflikter mellem skole og forældrene om børnenes tid, altså skoletid, arbejdstid. Vi vil være til stede, når eksperterne diskuterede skolens mål og med. Hvad enten det nu var prylenes hensigtsmæssighed, historieundervisningen efter 1864, eller nutidig diskussion om en ny faglighed, hvor leg indimellem ses som en modsætning til læring og test og evaluering. Derigennem ønskede vi at tegne et billede af skolen som et resultat af mange forskellige menneskelige møder, men også bidrag til et mere sammensat svar på spørgsmålet om, hvem der har og har haft magten over skolen. Tilbage i historien var sagen, altså spørgsmålet om magten over skolen, relativt enkel, i hvert fald på papiret. Skolen var organiseret lokalt, ofte i samarbejde med den lokale kirke.
og da staten kom på banen i 1700-tallet, så fik præsterne overladt hovedansvaret med tilsynet med undervisningen. Springer vi frem til i dag, så er sagen langt mere kompliceret. Præster og provster er nu en saga blot. Det blev de formelt i 1933. Og skolens verden er i udpræget grad blevet sin egen med et væld af psykologiske og pædagogiske eksperter, samtidig med at kommunerne har fået mere frihed, og forældrene er kommet på banen på helt nye måder. Magten over skolen er derfor ikke et nulsumt spil, men en kompleksitet af lokal og central styring og forhold, der går helt på tværs. For eksempel forældreprotester over en skolenedlæggelse eller frygten blandt politikerne for samme. Netop forældrene er væsentligt mere fremtrædende i vores bøger end i så mange andre tilgange til skolehistorien. Vi har utallige eksempler på, at de havde en mening om skolen, og de organiserede den selv. At få sine skolepenge igen er et velkendt udtryk, men tilbage i historien var den helt bogstaveligt ment. Skoleholderne reklamerede lige frem i 1500-tallet, som I ser her, med at det var en mulighed altså at få pengene igen, hvis man ikke var tilfreds med, hvad børnene lærte. Udtrykket fanger i øvrigt også, at man jo helt frem til 1814 skulle betale ekstra, også i de offentlige skoler, hvis børnene skulle lære at skrive og regne. Kun læsefærdighed og kristendom var fælles pensum for alle. Det kunne man jo overveje. Ja. Ved at følge skolens aktører, ikke mindst lærerne, rundt på studierejser og kongresser, eller når de hjemmelånte bøger, inviterede gæster eller var i korrespondance med ligesindede i udlandet, har vi samtidig fået mulighed for at synliggøre og konkretisere, i hvor høj grad skole har været et transnationalt fænomen. I perioder så man især til udviklingen i Tyskland, det var for eksempel slutningen af 1700-tallet og i mellemkrigsårene. Andre gange har det været den angelsaksiske verden, er der andre perioder, især det nordiske, der så har spillet en rolle. De store nordiske lærerkongresser var tilbage i historien vigtige mødesteder. I 50'erne så rejste tidens kendte pædagoger Norden tyndt, udgav hinandens bøger på eget sprog, og i slutningen af det 20. århundrede blev den svenske kommune Håbo forbilledet for det store skoleforsøg i Gentofte, hvor der blev arbejdet med multiple intelligenser, digital undervisning og nedbrydning af klasseværelsets grænser. Vægten på aktørerne har hjulpet os med at sådan holde fast i tilblivelsesprocesserne som det centrale, og ikke kun den færdige lovgivning. Vi har været interesseret i de forbundne fortællinger, som resulterede i forandringer på mange forskellige planer, fra sognet og helt op til kultus, eller som det senere også hed undervisningsministeriet, og om, hvordan lovgivningen blev rullet ud. Det fremgår for eksempel af et kapitel i bind 2 om den indbyrdes undervisning. Det voldte en hel del kvaler i første del af 1800-tallet at gennemføre denne nye undervisningsform og dens idealer ude i landsbyskolerne, hvor børnene jo i bogstaveligste forstand kom, som vinden blæste. Og på samme måde så kan man i bind 5 læse om, hvordan oliekrise og et jordskredsvalg og indoktrineringsdebat spændte ben for mange af de fine intentioner i 1975 enhedsskoleloven. Jeg får slet ikke at tale om forløbet frem til den seneste skolereform. Det parkerer vi lige, for nu skal I høre om de oversete fortællinger. Forældrene, som Charlotte sagde, og deres syn på skolen er allerede nævnt som et eksempel på hidtil oversete historier, som findes i kapitlerne i vores udgave af Dansk Skolehistorie. Frem for oversete er det måske mere præcist at tale om fortællinger, der ikke tidligere har været vævet sammen og kombineret sådan, som det sker her. En anden af de her oversete fortællinger handler om de frie grundskoler eller privatskoler, som de også bliver benævnt, og om forholdet mellem disse og folkeskolen. Det er i sagens natur svært at sætte de grundtvigske friskoler, lilleskolerne, de kristne og muslimske friskoler og dagens såkaldte protestskoler på en enkel formel. Det er heller ikke let at afgøre, hvordan samspillet har været mellem de to skolesektorer, som i løbet af bind 3 besat i system og samlet under undervisningspligtens store hat. Det er dog en af de store overraskelser, og Niels har jo allerede nævnt det, at når man læser på langs af bindene, at folkeskolen mellem 1920 og 70 ubetinget var førstevalget for langt, langt de fleste forældre, mens den private sektor både før og efter havde et meget større omfang, end den havde i den her mellemperiode. Forklaringen var formentlig, at folkeskolen i disse år fik en eksamensoverbygning med mellem- og realeksamen, ligesom der kom frivillige 8., 9. og 10. klasser til.
Det var svært at hamle op med for de mange frie grundskoler, som først fik vind i sejlene igen i 70'erne, da det blev populært at vælge et pædagogisk, politisk eller religiøst alternativ. Ligesom de frie grundskoler glimmer ved deres fravær i stort set alle brede fremstillinger af det danske skolesystems historie, gør det samme sig gældende for livet i klasseværelserne mellem lærere og elever. Lærerne og deres uddannelse, skal jeg dog sige, er behandlet i flere fremstillinger, men oftest med udladelse af forholdet til eleverne. Om skolebørnene selv er det mere sparsom viden, uanset at skole, uddannelse, opdragelse og barndom altid har hængt uløseligt sammen. Så selvom kilderne til børns historie er få og spredte, har vi lagt stor vægt på, at eleverne skulle træde ind i og frem af fremstillingen. Hvad enten det nu var bondeknøsen Severin Vejersø, der i 1820'erne var så glad for sin regnebog, at han tog den med ud i marken, da han skulle grave tørv, eller det var eleverne i Hasseris skole ved Aalborg, der i begyndelsen af 1960'erne mobbede en dreng til døde. Der var ikke nogen fast skole i Severins landsby. Der var en omgangslærer, som kom forbi og holdt skole i et lånt lokale på en af gårdene. Men det ændrede sig, og der kom ikke bare skolebygninger og seminarieuddannede lærere og klasseværelser med udstoppede dyr, kan I huske, hvordan de lugtede, og anskuelsestavler og skoletoiletter, som også lugtede med træk og slip, men også en stribe af skolefag fra geografi til dansk og historie, og fra idræt til matematik og fra tysk til engelsk, fra skolekøkken til madkundskab. Og den gammelkendte ABC og katekismen og siden læsebogen, som havde meget praktisk havde alle fagene samlet under et, blev splittet op, og rækken af skolebøger blev længere og længere, og skoletasken tungere og tungere. Det lyder som et eventyr hos Andersen, ikke? Fagenes historie er fortalt før, men i vores bøger indgår de som et integreret led i skolehverdagen. De forbinder sig med ændringer i skolekulturen fra fortidens strikse disciplin og klasseundervisning i de røde, murede, kasernelignende byskoler til nutidens nyordentlighed, hvor eleverne har demokratiske rettigheder og tiltaleformerne er præget af frimodighed inden for rammerne af en fysisk verden med åbne klasseværelser, digitale opkoblinger og fælles arealer. Disse mange sammenvævede fortællinger er ikke kommet ud af intet. Ved projektets start fik vi udarbejdet en lang række skemaer og omfattende stikordslister over alt det, der gerne skulle med. Skoleveje, madpakker, spændsrør, skolebestyrelse, linealer, regnemaskiner, skolemælk, legepladser, sommerferie og meget, meget mere. Mange af disse ord kan I nu genfinde i vores stikordsregister sammen med almanak, skolebrand, bespisning, kakkelovn, blækhus, læreværelse, pedel eller seksualundervisning. En stor del af disse fænomener havde ikke en historie før, men det har de nu. Og det har ikke kun krævet empirisk fantasi, men også af velkendte kilder som lovgivning, rigsdagstidene, visitater, skoleberetninger, fagblade, erindringer og breve, er blevet læst og fortolket på ny måde, med et særligt blik for de situationer, hvor uenigheder og meninger har stået over for hinanden, eller hvor skolens brugere, børnene, lærerne eller forældrene dukkede frem fra historiens glemsel. Som moren her, kan I se, der fortæller, hvorfor hendes datter ikke kom i skole. Det er så for under 2. verdenskrigen på grund af flyveren, ikke? Ja. Og hvornår har man set sådan et motionsdiplom blive en historisk kilde, mine damer og herrer? Jeg spørger bare. Det samme gælder skolestatistikken, som er blevet ajourført og i nogle tilfælde helt nyopfundet og udvidet til ikke kun at handle om udgiftsniveauer, uddannelsesfrekvenser eller dimitterede fra seminarierne fordelt på køn og år, men også om skolebørns computerbrug og huller i tænderne eller stemmeprocenter til skolenævns- og så vil jeg jo gerne lige sige, at hvis ikke man havde et fond i ryggen, så havde vi ikke sådan en graf, for det kommer ikke ud af intet. Vi er de første, der har fået lavet en graf over huller i tænderne blandt danske skoleelever, og det kunne kun lade sig gøre, fordi altså, igen, at vi har haft den fleksibilitet, at vi har kunne bruge pengene, som det nu ligesom var bedst at bruge dem. Ja. Så tak for det. I skolens tilblivelseshistorie, der spiller materialiteterne vigtige roller. Vi er derfor interesseret os for skolens bygninger, både de endnu eksisterende og hvad der kan findes af forsvundne skoler via bygningstegninger, planer, malerier, fotos og samtidige beskrivelser. Vi har set på skolestuens indretning, møblerne, skoletaskerne, bøgerne og alle de andre undervisningsmidler, der var i brug. Fra færle og fjerpen til iPad og smartphone. Og så er der nogen, der måske kan gætte, hvis det her er. Ja, det er lige man får et glas vin, hvis man gætter, hvem denne gåde er, der tilhører.
Nej, historie. Det er jo Anette Stoffersen, ikke? Som sygepose. Og det, der jo er pointen, det er jo, at det dels er genkendeligt, men også, at vi har haft så mange hjælpere, der har hjulpet os med alverdens til ting, når vi har stået og manglet en illustration. Jeg ved ikke, hvis madkassen er, men... Det er. Så vi er standset op undervejs og spurgt til børnenes tøj og mad, skolevej, toiletforhold og legemuligheder, lugte og lyde. Og vi har benyttet os af feltarbejde i folkeskoler og frie grundskoler forskellige steder i landet for selv at opleve, hvordan skolen arbejder og lever. Endelig har vi sammen med redaktør Anette Stoffersen udført et stort arbejde med at skabe netop sammenhænge mellem billedside og tekst op mod de her 250 per bind. Billederne er blevet samlet ind af forfatterne, mens de skrev og lagret i en stor dertil indrettet billedbase. Så også velkendte malerier fik nyt liv, når de blev scannet for børnenes tilstedeværelse. Og mange håndholdte fotografier, som tidligere læger havde gemt, blev lukket ud af skuffer og skabe. Og ud af mobiltelefonernes sekretærs eller Christines mobiltelefon. Ja. Ved den efterfølgende udvælgelse lagde vi så vægt på, at billederne enten skulle invitere ind i teksten, udvide den, eller fortælle en helt selvstændig historie. Og vi nærmer os nu afslutningen, hvis I er ved at koge over, for det er rimelig hot at stå heroppe, kan jeg fortælle jer. Hen over de fem bind kan vi konstatere, at skolen er blevet anderledes i sin form og indhold, men også i sin samfundsmæssige betydning, og dens plads i børn og unges liv har ændret sig markant. Vi kan også konkludere, at det ikke er helt let at forklare, hvad der har været med til at ændre skolen. En række sammenfaldende forhold og sammenflettede forhold på kryds og tværs og med og mod hinanden har sammen med utallige kampe, konflikter, uenigheder og forhandlinger nogle gange sat udviklingen i stå eller ligefrem tilbage, afhængig af hvad man nu mener om den slags ting, og andre gange har det givet udviklingen et vældigt spark. Atter andre gange har en række uintenderede konsekvenser gjort sig gældende, som da pigerne løb med uddannelseseksplosionen efter 2. verdenskrig, eller at mange forældre i dag er blevet så velhavende, at valget af en friskole til deres børn ikke fylder nævneværdigt i budgettet. Sikkert er det, at udviklingen ikke har bevæget sig af en lige linje fra tilbagestående frem mod mere og mere skole og mere velordnede forhold med uddannede lærere, skolebygninger og regelmæssig skolegang. Sådan som man måske skulle tro. Og lige så sikkert er det, at det ikke altid er lovene, der gør noget ved skolen. I mange tilfælde har det i lige så høj grad været omvendt. Altså populært sagt har det været skolen og dens mennesker, som har gjort noget ved lovene. Mange af elementerne i 1739-forordningen, der koblede skolegang og konfirmation, var kendt i forvejen. 1814-anordningerne havde været prøvet i årtierne forinden. 1958-loven havde en forhistorie, der gik tilbage til mellemkrigsårene, men som var blevet sat i stå af materialemangel og byggestop efter 2. verdenskrig. Og 93-loven byggede på omfattende forsøg i årene forinden, for blot at give nogle helt oplagte eksempler. Vi kan således konkludere, at forandringerne er kommet såvel nedefra som oppefra, udefra og indefra. Fra forældre med ambitioner og fra børn, som har været glade for at gå i skole og gerne ville lære mere. Fra konger og præster og politikere med visioner, og fra lærere, der tilbage i tid holdt skole eller fornyede undervisningen, og som i nyeste tid har stået i spidsen for pædagogiske forsøgsarbejdere. Men også fra den lange række af eksperter, fra skolelærere til skolepsykologer, der har gjort deres omverden klogere på børn og deres udvikling. De mange forandringer er tydelige, men det er også påfaldende, og jeg tror, det var Bertel, der nævnte det, at skolens historie synes at sno sig omkring en række tilbagevendende temaer. I gamle dage talte man om udenadslære over for det levende ord. I dag taler vi om fagfaglighed over for kreativitet og dannelse. Førhen talte man om orden og disciplin. I dag taler vi om selvansvarlighed og nyordentlighed, ligesom spørgsmålet om elevsortering efter begavelse, handicap eller køn over for inklusion og undervisningsdifferentiering også er en klassiker. Med historien i hånden kan man således lære at tænke anderledes om skolen end forenklede modstillinger mellem godt og skidt. Man kan lære, at planlægning er en vanskelig kunst, og at verden ofte bliver anderledes, og at man ikke sådan kan spå om skolens fremtid. Man kan også lære at få respekt for alle dem, der gør skolen, hvad enten de er små eller store, lærere på gulvet, forældre i skolebestyrelse, ledere, politikere i kommunalbestyrelser eller i Folketinget. Kendskab til skolen giver en dybere indsigt i de visioner, der har båret skolen, og i de vilkår,
den har fungeret under, og ikke mindst i de processer, der, hvor igennem de mange forventninger til skolen er blevet til en hverdag. Og deraf jo undertitlen på vores bøger, Hverdag, Vilkår og Visioner gennem 500 år. Det er vores håb, at de fem bind om dansk skolehistorie ikke blot vil oplyse og underholde, men at de også kan give stof til eftertanke, der kan finde anvendelse, når nutidens og fremtidens skole er til diskussion og forhandling og videre planlægning. Vi takker jer for jeres opmærksomhed, og endnu en gang tak for prisen. Lad mig fortsætte i Erlands bemærkninger fra før, som jeg bestemt selv kunne underskrive, og som også ærgede mig lidt, fordi det havde jeg også forberedt, at det næstsidste bind er selvfølgelig det, som rammer en stærkest i vores alder, vores kollektive alder her, fordi det dækker ens egen skoletid. Og der tænkte jeg på, da jeg læste den, og jeg selvfølgelig gentænkte det, at det var en forunderlig oplevelse, fordi man havde jo dengang en forestilling om skolen som en uforanderlighed. Og jeg tror, man bedrager sig selv, hvis man tror, eller tænkte noget andet, hvis det er noget, man har tænkt senere. Dengang følte det som en uforanderlighed, som Møns Klint, Rundetårn, Kongehus eller Andelsmejerierne. Det var ikke noget, der kunne ændres. Det var, som det var. Og det var ikke noget, der egentlig var til debat. Selvom jeg havde et meget debativrigt, åben og levende hjem, så var der ikke nogen, der egentlig diskuterede skolens forhold på den måde. Og at det, der kunne ske ændringer, egentlig først blev noget, man gjorde sig bevidst, da spansrøret blev afskaffet. Og det kan jeg nemlig huske, at den progressive skolemand Arvind pludselig kom gående gennem Torvaldsenskolens gård, triumferende med spansrøret i luften, og der var nogen, der gik i dækning, men det var der ingen grund til, fordi nu kunne det brydes. Jeg havde ikke selv personlige erfaringer med det, men jeg vidste, at der var elever, der var kammerater, som havde lidt under hyppig brug af spansrøret ved en fin Frederiksberg skole. Og det er det, der fører mig til at sige, at det, man måske kunne være interesseret i en samtale nu, det var at forsøge at identificere nogle af de brydninger, der er i den her skole. Den tilsyneladende uforanderlighed. Og det er jo også det, man kan sige, er en del af værkets både styrke, og jeg synes ikke svaghed, men værkets styrke, det mener jeg virkelig, at det giver den her kontinuitet gennem Danmarks historie med skolen i centrum. Men at der naturligvis må være de brud, som jeg så vil spørge jer om. Hvor ligger de henne for jer? Hvad er det egentlig for nogle størrelser? Kan man overhovedet tale om det? Eller er det først noget, der er i den moderne tidsalder, hvor skiftende undervisningsminister, når han går ud, skal markere sig selv? Vil du starte på det? Jeg vil jo sige det sådan, at en af de interessante ting er, at der kan jo godt være brud heroppe. Ikke? Det er ikke sikkert, at det bliver mærket nede, og det skyldes jo blandt andet af lærerne. De lærer og lærer og lærer og lærer, lærer, fordi de sidder der i 40 år. Ikke? Så at hverdagen ændrer sig ikke nødvendigvis i samme takt som de højere luftlag. Men altså en af de helt store brud, der er jo i hvert fald to, jeg vil fremhæve. Det ene er jo, at staten går ind og blander sig i det her fænomen, som i udgangspunktet er privat eller kirkeligt. Ikke? Altså der i løbet af 1700-tallet, hvor statens engagement vokser, det synes jeg nok er en markant fænomen. Og det andet er jo så, at kirken eller skolen bliver sin egen, at den pædagogiske at der kommer en skolevidenskab, som Niels jo blandt andet har repræsenteret med skolepsykologer og et helt taget pædagogisk fagområde om læring og sådan noget, hvor filosoferne og teologerne glider i baggrunden. Så der er jo nogle ændringer, men det er klart, synes jeg også slående, at hverdagen langt hen ad vejen en skole, hvor svært kan det være? Men man kan også sige, at brudene, det er let at få øje på de store ting, altså i loven, som nu du nævner der, ikke? Der revselsesretten, den bliver afskaffet. Men man kan sige, at den dag, hvor der er en, der bestemmer sig til, at sådan en læsebog, som den tyske pædagog Rochow havde lavet, der ikke bare var katekismus, at man skulle have sådan en læsebog, hvor det hele stod i at læse små fabler, og at det var sådan, man skulle gøre det, og den blev oversat og kom ud til danske skolebørn. Ja, det var et lille bud, da det startede, men det er så kilden til en masse andre forandringer, eller da reformpædagogerne for alvor laver skoleforsøg i Vandløse i 1930'erne. Et eller andet sted kan man sige, der er et bud, der starter der, og det slår så fuldt igennem nogle årtier senere. Men vi har været meget omhyggelige med ikke at sige, det peger frem mod. Altså, jeg kender godt den der, ikke? Det peger frem mod. Men det er der med noget, der gør engang. Jamen, det kan man jo ikke vide.
Altså, når man har stået der, i mellemkrigsårene og lavet forsøg i Vanløse, eller hvor man nu har lavet forsøg, så har man jo ikke kunne vide, at i 1993, der blev Ulvig undervisningsminister, og så fik reformpædagogikken en del af den danske folkeskole. Nå, det har man ikke kunne vide. Man kan jo vide, at der sker et eller andet sted i verden. Det kan man sige, men man kan ikke vide, altså, man kan ikke vide, at det peger frem mod. Jeg synes, det er en problematisk formulering, fordi når man står i historisk nuet, vi ved jo ikke, hvad den samtale, vi har her, hvad den ville afstedkomme. Så det har vi prøvet at fjerne. Og på den måde kan man måske sige, fordi vi har kompleks gjort det så meget, så kan det nogle gange være svært at få øje på de der brud, du efterlyser, fordi det på en eller anden måde vikler sig ind i hinanden. Og en anden ting, jeg havde lyst til at tilføje, det er også, at brudene netop ligger forskellige steder. Jeg tror, rigtig mange kan genkende det, du siger. Det vil sige, den skole, man selv var i, dem, der er gået i en landsbyskole på Sydfyn, de tænkte, det var sådan, det var. Og dem, der gik i en kæmpe stor skole inde i København, synes, det var det. Og det er jo noget af det, vi håber, vi får frem, netop ved at være rundt i de mange lokale områder, at man kan se, at på et tidspunkt, hvor skole var sådan og sådan i storbyen, var det væsentligt anderledes ude på landet. Så vil sige, ja, der har været brud, men de kommer utroligt forskudt. Men de kommer vel også så forskellige, altså i forskellige hastigheder med forskellige tyngde, eller hvad brud nu har med forskellige styrke. Jeg mener, den skole, mine forældre gik i, min far gik i, var ikke væsentligt forskellige fra den, jeg kom til at gå i. Altså, det talte vi meget om. Hvorimod, det der skete efter 68. De år der, det fik det en klart meget stor betydning. Ja, det bliver anderledes. Mine børns skolegang er væsentligt anderledes end mine. Mine børnebørn, det tør jeg ikke tænke på. Og der sker nogle... Ja, det kan jo tør nu godt, fordi de bor i Italien. Okay. Og der er det fuldstændig som at se tilbage til et sejne, så det er jo forkert sagt. Men du har helt ret. Nogle gange kommer der nogle voldsomme brud, og ofte er det jo også der, hvor der er, man kan sige, nogle klare bevægelser i samfundet, der ligger bag. Altså den uddannelseseksplosion, vi talte om, den havde utrolig meget at gøre med, man kan sige, at børnenes arbejdskraft også dels bliver mindre vigtig, og man har brug for flere med en længere uddannelse. Fordi før var der jo netop rigtig mange, der gik ud af skolen efter 7. klasse. Så det er jo et nyt fænomen, at så mange, det har vi også nogle grafer, der virker, pludselig går i skole de her 8, 9 eller 10 år. Og ungdommen bliver en del af skolegangen for alle. Så der kan man sige, at der er et klart brud, der kommer igennem. Og så netop så kommer der flere i skole, og der kommer de mange unge lærere og de nye omgangsformer, netop fra sidst i 60'erne og op i 70'erne. Så er det selvfølgelig også de store overgange. Det betyder selvfølgelig utrolig meget. Mm. Noget andet er, det er kildematerialet, som jo i følelsens natur må være meget forskelligt fra første bind til sidste bind. Altså det må være vidt forskellige metodiske problemer, der er. Der vil jeg godt spørge om, hvordan har I kunnet holde en fast standard over så stort spænd, fordi når man læser bogen, så er man jo man føler sig jo meget trygt, at der er lavet et forsvarligt grundigt kildearbejde, men jeg tænker på, at det må være meget store forskelle. Det jeg tænker mest på, det er det allersidste spænd, må næsten være umuligt, altså, det er jo et dumt spørgsmål, det er det jo ikke, men altså, det er så omfattende og vanskeligt, og der er vel også noget af det, der ikke er tilgængeligt i den forstand, at folk sidder på noget. Ja, det har jo været vores store trøst, kan man sige. Der har været to store trøster. Det ene er, at vi ikke kan læse grønlandsk, og det andet er, at materialet ikke er tilgængeligt. Ikke? Fordi det har jo betydet, at Grønland er forsvundet ud af bind 5. Altså, vi kan jo simpelthen ikke læse. Plus at Grønland... Det blev sit eget jo. Skolesystemet også blev sit eget, og det ville virke temmelig imperialistisk, hvis vi sad og skrev om det. Men den anden del af det er jo, at fordi at der netop er så vanskelig adgang til det nyeste materiale, så har vi jo trukket på tidsskrifterne, de faglige tidsskrifter. Og der er det jo praktikerne langt hen ad vejen selv, der kommer til ord. Men det må også give en forskydning i forhold til det tidligere materiale. Nej, for jeg synes også, altså i bind 3 for eksempel, der spiller jo for eksempel sådan noget som det her tidsskrift for dansk skolehygiejne jo en rigtig vigtig rolle. Dansk tidsskrift for skolehygiejne, fordi det var jo lægernes talsrør, og de spillede jo en enorm central rolle i opbygningen af skolerne. Altså egentlig ikke, jeg vil hellere sige, at jeg synes der, hvor det kan blive problematisk, det er selvfølgelig alle disse links til alle de her konsulenter. Altså alle de her rapporter fra konsulenter, det er altså ret kedelig læsning, ikke? Og det skal man altså igennem den ene og rapport efter den anden. Og så kommer der jo hele tiden uværligt det der repræsentationsproblematik. Har jeg nu fat i den rigtige rapport? Og hvordan ved man det? Og der plejer jeg jo at sige til mine studerende, det handler ikke om repræsentativitet, det handler om repræsentation. Altså er udsagnskraften god? Og der tror jeg, at man nok ville kunne fange os i bind 5 nogle gange og sige, ja, men man kunne også have taget en anden rapport. Men det er jo et fælles historisk problem.
Men der har vi så faktisk også været rigtig godt hjulpet af det her greb med lokalområderne. Fordi det er jo dels en måde, at vi får kontinuitet gennem binden, at vi vender tilbage til Magleby og Hjalles og så videre. Men det betyder jo netop også, at når forfatterne til bind 5, Ning og Iben Byf og Lisa Rosén Rasmussen, når de skulle på feltarbejde, så var det ikke som om, hvad for en skole skal vi tage hen til. Så skulle det selvfølgelig klart være bestemte steder. Og vi har fået masser af henvendelser undervejs. Lærere, der har hørt om projektet og siger, nu skal du høre, jeg var med i noget. Og så har Ning svaret nogle gange, jamen desværre, det er Aarhus. Og, og det er ikke, fordi der er også nogle billeder fra Aarhus, men nu er der altså Aalborg, vi især fokuserer på, og vi skal se storbyen. Så det har faktisk været et vigtigt redskab til en imellem at sortere lidt i de uendelige mange muligheder. Og omvendt kan man sige for Morten Fink Jensen og jeg nede i bind 1, vi kunne ikke nøjes med Magleby. Vi måtte jo netop ud og sige, hvor er der overhovedet nogle børn eller nogle forældre, der har skrevet om noget om børnenes skolegang. Og så måtte vi lidt rundt og plukke det sammen, så vi også kunne få børn og forældre frem. Men så er der på den ene side de institutionelle kilder, altså det vil sige dokumenter og aktstykker osv., som er tilgængelige, og også dem, der ikke er tilgængelige. Men så det andet, det er jo altså, hvis man kan se skolen nedefra, altså fra børnenes side, der er jo også et kildeproblem. Der er i hvert fald i fortiden et problem, fordi vi ikke har udsagn fra børnene selv vel. Altså det kan man, det vil næsten udelukke. Det må være på anden hånd. Ja, altså det er meget få. Man taler tit i det der barndomsforskning om de her tiny voices. Man skal i hvert fald lytte rigtig godt efter. Men eksempelvis bondedrengen Severin Vejersø, som vi nævnte før, det er faktisk hans dagbog er bevaret. Det er ham selv, der som 10-årig har skrevet. Så altså tilbage i bind 2's tid har vi vitterlig også skrevet, altså fra børnene, mens de var børn. Så har vi andre gange, det er selvfølgelig noget andet, det har sin egen problematik, men haft erindringer. Hvor for eksempel altså en præst fortæller om, hvordan det var. Ikke den her, og der netop var bondedreng, og han var bestemt ikke forudset til at skulle gå langt i skole. Men så støder haven op til præstens, og præsten synes, at Anders der, han sang så smukt, og han skulle måske være præst engang. Og Anders, han får ligesom hævet sig fast efter stor genvordighed, og kommer så meget i skole, og han bliver lærer og bliver præst. Men det er inde i svaler, ikke? Altså den slags udsagn er der jo ikke mange. Men det vi jo så har gjort, og det nævnte vi jo også, altså det er jo, at vi har lagt meget vægt på det kvantitative. Det er jo helt uhørt. Altså meget ofte er det jo sådan, at det skrives jo uden blik for, hvad taler vi egentlig om? Og i det kvantitative træder de jo godt frem, altså de her børn. Der træder de jo frem som mængder. Nu nævnte du selv de store årgange som eksempel. Men også hvis man kigger nu for eksempel på den der graf over hullerne i tænderne. Også en tankevækkende graf. Ikke? Så vi har virkelig gjort meget for at synliggøre dem på de forskellige måder og metoder, vi havde. Det kvantitative har helt klart været en måde at gøre det på. Og der synes jeg jo, vi har jo blandt andet også i bind 5 grafer over, hvordan deres computerbrug er. Og vi prøver virkelig at også sætte tal på de her unger, så godt vi nu kan. Ikke? Men det er jo andet, der må være forsvundet. Altså, man kan jo ikke lave en graf på voldens betydning i den tidlige skole. Nej. Men vi er jo heller ikke, altså, vi taler jo om barndom, og barndom er jo ikke nødvendigvis en fysisk levet barndom. Det er jo lige så meget idéerne om barndommen. Ja. Og det er jo det, der er, synes jeg, det karakteristiske ved vores bøger, det er, at vi prøver at forbinde skolen med forestillingerne om den gode barndom. Altså, der var jo en gang, hvor forældre ikke abonnerede på skolen. Det er jo noget af det største mysterium, det er, hvordan den generation af forældre, som I har haft, pludselig købte det der fænomen skole, og ikke bare sagde 7 år, puff, ud, og et eller andet. Hvad var motivationen hos de her forældre til at købe fænomenet skole og uddannelse? Det er jo et af de store brud, faktisk. Altså, hvis man kan sige mentale brud i den her lange periode, hvor vi har jo drøftet frem og tilbage, og vi har ingen håndfaste beviser, hvordan det kunne lade sig gøre, at pigerne i den grad kom ind i de der mellem- og realskoler. Hvorfor fik de den plads, de fik? Og vi tror, det er en sammenhæng mellem, at familierne simpelthen får bedre økonomi, men de får også lidt færre børn, og det vil sige, de får sundere børn. Og de piger der skal ikke hænge. Der bliver familierne får råd til at have mor gående hjemme, og derfor skal pigerne ikke hænge med de der små søskende. Så det er sådan nogle ting, der jo også er med til at synliggøre børnelivet, og selvom at vi så ikke nødvendigvis har rigtig mange pigestemmer, eller hvad det nu kan være. Men nej, sådan som I har sagt i dag, jeg synes egentlig, det fremgår ikke så meget af værket som helhed, men som I siger det her, er det nærmest som om, I siger, at man altid ville gøre det bedste for børnene. Ikke nødvendigvis. Nå, okay. Men problemet er, hvem der skal afgøre, hvad der er det bedste for børnene. Ja, men så er det, man siger, at det er jo hele tiden, at det er jo et samfundsbehov, først og fremmest. I selv inde på det, at på et tidspunkt for
kommer og bliver samfundet så meget ændret, at man ikke skal bruge børnene ved høstearbejdet mere. Ja. Og så bliver der mulighed for at trække dem ud, fordi de skal også hellere, de skal hellere kunne bestyre et mejeri, for eksempel. Ikke? Men i vores dage er det jo, kan man jo godt gå hen og blive lidt forskrækket over, at skolen først og fremmest skal hive dem så hurtigt igennem som muligt, så de kan komme ud i den anden ende og bidrage til samfundet, ikke? Altså, vi har jo bestræbt os på at lægge en hver form for normativitet til side. Altså, noget af det, der præger den pædagogiske forskning, efter min mening, og alt for meget, det er normative stillingtagener og en alt for lukket diskussion om, hvad skoler og børn er og pædagogik. Så vi har jo bestræbt os på at lægge det til side og prøve at se åbent og ærligt. Altså, jeg er jo ikke naiv, vel? Jeg mener jo selvfølgelig, at det er jo ikke sådan, at jeg ikke tror, at historien er farvet af de spørgsmål, vi stiller, men vi har virkelig prøvet at sætte os ind i de der forskellige perioder, og nu nævnte Hårdt er jo også, at med den nyeste tid reformen, hvis du tror, det har været let at sidde og skrive om, at de var ved at hive hovederne af hinanden, samtidig med at lærerne, de strækkede og alt muligt andet, og hvor vi jo i realiteten kun havde Anders Bondos erindringer og støtter os til, fordi KL har ikke ønsket at lægge ret meget frem. Altså, og der har vi jo bestræbt os på at sige, okay, vi må prøve at forstå de her forskellige synspunkter og tage dem på alvor. Og det er også det, jeg mener, vi har prøvet at undgå at sige, at det er samfundet, der gør, at forældrene sætter børnene i skole. Vi har ligesom prøvet at søge efter, hvordan kunne det her samfund opleves af forældrene, hvis du forstår, hvad jeg mener, i stedet for ligesom at hive et samfund ind fra højre, eller hvor man nu hiver ned fra loftet. Altså så ligesom prøve at komme tættere på se skolen som et resultat af menneskelige handlinger. Men her i vores dag bliver der jo egentlig ikke lagt skjul på det, at de skal hurtigt igennem og effektivt igennem. Det sagde man jo også i forrige århundrede. Altså ja. I det var i bind 3, der forældrene spekulerede jo i at få dem tidligt i skole og tidligt ud. Det var da klart. Og hvorfor skulle de små gå i skole hele vinteren, eller hvad hedder det, så meget som muligt? Det er da klart, fordi de skulle ud og tjene om sommeren. Altså det gav sig selv. Ja. Og det er jo sådan set den samme logik på en eller anden måde. Jamen så er det jo også svært overhovedet at skille fra, om man så må sige, til større samfundsbehov, så har skolen, så er det jo lidt selvmodsigende at sige, at skolen bliver sig selv. Altså, det bliver den jo egentlig ikke. Nej, men den bliver jo sig selv i forhold til, at præstestanden forsvinder. Måde, ja, og skolen får sin egen, altså verden med egne eksperter, og der bliver en overgang. Jeg kan huske en lærer, jeg mødte, der underviste mine egne børn, der sagde, jeg tror aldrig, mine forældre egentlig fandt ud af, hvordan min skole så ud. Nå. Altså, men der var nogle børn, der blev sendt afsted, og det måtte skolen tage sig af. Hvor nu, det jo også ligger også bag titlen, da skolen blev alles i bind 5. Der er et engagement, og der forventes et engagement på alle mulige måder. Så det, jeg tror mere, man skal sige sådan, at samfundet er jo netop ikke sådan en størrelse. Vi har bestemt forsøgt at forankre den her skolehistorie i den samfundshistoriske kontekst. Men det er jo ikke altid helt klart, hvad er så samfundet? Altså, der er jo mange forskellige lag. Der er også store forskelle på, hvad nogle politikere vil på Christiansborg med de store love, og hvad så vilkårene er ude i lokalsamfundet. Altså for eksempel, at der skal samles større skoler. Det er der jo rigtig meget nyere forskning, har blandt andet jo Niels også været med til at pege på. De store skoler, de giver nogle bedre resultater. Men der er også nogle lokale interesser i at bevare. Så det er ikke sådan, at man bare kan sige, at det for eksempel det politiske vil noget, og så er der forældrene. Det er utrolig mange lag og interesser, og det er noget af det, vi synes, der har været spændende at se, at det har krydset sådan set mange gange op gennem århundrederne. Hvad med påvirkningen udefra? Hvad er det vigtigste i den danske skole, bortset fra de kendte træk som Grundtvig og Kold og alle de folk, som tænkte i skolebaner efter 1849? Altså udefra, hvad mener du? Ja, verden? Eller? Jo, for vi har ofte den opfattelse, meget ofte hører man i hvert fald den opfattelse, at den danske skole er unik, fordi vi har grundtvigianismen osv. Men hvad er egentlig den store påvirkning udefra? Hvor ser I den? Jamen, altså jeg vil sige det sådan, at den er der hele tiden. Altså man kunne have lavet en europæisk skolehistorie, hvor det her, det var så at sige en case. Ja. Og det, der sker alle steder, det er jo, at både de pædagogiske idéer, også rent altså praksis, hvordan du indretter et klasselokale, eller hvordan du trykker skolebøger. Det vil man se, at det er noget, der foregår alle steder. Og så trækkes ting nogle gange lidt forskelligt i en retning. I Frankrig, i England er de hurtigere med nogle ting. Men idéerne rejser rundt. Og det er tilbage fra, altså man kan sige, når Frederik den 4. ville lave sine rytterskoler, som blev nævnt, og pietismen, jamen det var jo med blikket stift rettet mod Tyskland og Halle, og senere op med den indbyrdes undervisning. Det var jo i den grad et globalt fænomen.
ikke, hvor man var i gang i Indien og i hele det britiske kolonirige, og det samme op i dag med PISA, hvor alle har travlt med at måle og lave resultater. Så jeg vil sige, det almindelige, det er faktisk påvirkningen udefra, som i helt naturlig forstand oversættes, altså dels rent sprogligt, men også jo kulturelt, der sker nogle tilpasninger. Så jeg vil snarere sige, at jamen, Grundtvig Kold og den friskoletradition, der kommer, og især, at den får så gode vilkår rent lovgivningsmæssigt fra 1855, hvor det bliver skole, eller hvor det bliver undervisningspligten, der bliver det bærende, og friskolerne for alvor begynder at blomstre og sådan noget. Der har vi sådan et element, der er altså meget markant i Danmark i forhold til det andet. Men det er lige før, at der, hvor vi siger, her er noget særligt dansk, det er næsten undtagelsen. For os selv, der hvor vi, man kan sige, som bliver rullet fint op, især i bind 3 og 4, med den nationale skole og undervisning i fædrelandets historie, jamen prøv at se til, hvad de gjorde i Tyskland. Det var jo også det store Tyskland og Preussens glorværdige historie. Så der er nogle parallelle udviklinger. Ja. Jamen, jeg er sådan set meget enig. Altså, det er, altså det, jeg synes, det er også svært. Og sådan, altså, det er jo klart, at vi sidder med en anden. Nu nævnte du selv Italien eller Frankrig. Altså, det er jo nogle andre skoletraditioner også, blandt andet fordi de har en anden religiøs udgangspunkt, end vi har. Ikke? Men det er faktisk meget overraskende, hvor porøst det er, og hvor meget mange udvekslinger, der har været. Det synes jeg, det må man altså sige. Men man kan måske pege på, i forhold til nogle andre, i den større og i sig selv endnu mere sammensatte lande end Danmark. Altså den forandring, vi talte om, der kom fra sidst i 60'erne og i starten af 70'erne, med det store ryk ind af nye lærere og ændrede omgangsformer og nye pædagogiske idealer, slog måske samlet set stærkere igennem end i visse andre europæiske lande. Men den der store komparation har jo ikke været muligt. Nej, det ville vi have elsket at gøre. Men må jeg spørge om, altså jeg tør næsten ikke spørge om det, men altså hvis man nu vil spørge, hvordan vil I forestille jer, at det her kan pege fremad? fra nu af. Altså jeg synes jo, at hvis vi kan sætte nogle standarder for, hvordan kulturhistorie skal skrives, så vil jeg synes, vi vil være rigtig glade, eller jeg vil i hvert fald være rigtig glad, det tror jeg, at hun også Charlotte ville. Altså fordi vi har jo vitterligt forsøgt at trække skolehistorien væk fra dens sådan lidt isolerede position og ind i den samlede kulturhistorie og udnytte alle fagets muligheder og al den både metodiske, men også empiriske kreativitet og fantasi, man kunne komme afsted med, har vi jo forsøgt. Det er også det, vi prøver at vise jer nogle forskellige kildetyper, som vi har arbejdet med. Ikke? Og der skal som sagt ret meget fantasi til at få noget ud af en Rambøll-rapport, det skulle jeg hilse at sige. Så det vil jeg synes vil være rigtig fint. Den anden ting, som jeg har hæftet mig ved, det er, at det faktisk lykkedes os at få forklaret, også Danmarks Radio, at man kan ikke tale om folkeskolen i ental. De siger konsekvent meget ofte nu folkeskolerne. Ja. Og det er jo lige præcis et budskab i vores værk, det er, at det er et meget sammensat system, vi har fået os. Og det er der mange historier, og det prøver vi jo så at forklare, hvorfor det er blevet så sammensat. Og det synes jeg også er en rigtig vigtig konklusion, eller lærer, eller et eller andet, man kan bruge til noget. Men så det kan da godt blive politisk panik over, ikke? Fordi der er nogen, der gerne ser den modsætning. Det er rigtigt. Ikke? Det er rigtigt. Og men man bliver jo nødt til som forsker, altså, og det synes jeg faktisk måske er det tredje. Jeg synes faktisk, det er lykkedes også at komme, som vi også siger, trænge gennem lydmuren og være med til at sætte en lille smule anderledes dagsorden. Og faktisk også i den her meget ophedede politiske situation, hvor skolen er til bat. Altså hvis ikke det er grise, så er det skolen, der optræder i TV-avisen. Det kan man være helt stensikker på. Ikke? Og altså få et lille fod indenfor og ligesom skabt en bevidsthed om, at det her ikke er noget, der blev opfundet i går. Der er faktisk en lang fortælling, som spiller med, når vi snakker skole i dag. Og det synes jeg egentlig også, at vi kan tage på vores kappe, eller ikke bare os, men også vores fantastiske forfattere, og den måde, vi har fået skrevet historien på, i den her kombination af op- og nedefra, og hverdag, og liv og mennesker. Så dukker udtrykket uintenderede konsekvenser pludselig op i radioen, og så sidder man og siger, det var godt nok. Det er vi glade for. Jeg skal lige til at spørge, når I, da I satte hende, jeg skulle begynde på det her, tog I så Joachim Larsen og læste ham forfra? Nej, altså vi havde jo læst ham før, og selvfølgelig vender man tilbage, men nej, jeg vil sige, han blev netop lagt til side. Skal vi ikke fortælle, hvordan det var? Det var faktisk sådan, at Anne-Katrine, som sidder dernede, og Charlotte og jeg, Charlotte hun sad her og var domesticeret, vi mødtes i et lokale over ved siden af kantinen her på KB, og i løbet af en halv time, det var altså ketchup-effekten, der havde vi alle fem bind i hånden.
på skidt. Det er ikke engang liv. Af titlerne, de er nogle af dem blevet lavet lidt om, og indholdsbeskrivelsen, det er to. Altså jeg siger en halv time, måske 45 minutter. Og så var der jo så en kæmpe proces bagefter at kvalificere det der. Ikke? Men det er jo noget at gøre med, at det var så oplagt. Og det er jo det bedste forskning, det er jo den sværeste kunst, det er at finde de oplagteste emner og gøre dem komplicerede. Mm. Og men jeg vil sige, hvis vi skal have nogle af de der forhistorier, så var der, at nu sagde du netop, ideen kom også ude fra den tidligere dekan på DPU, der havde jo tænkt netop, vi har Joachim Larsen, så det vi har brug for, det er det 20. århundrede, eller det, sådan havde det været oppe, skal der laves en 20. århundrede. Men så var han så selv meget med til at sige nej. Ja, vi skal lige præcis se det i den lange linje, og så skulle vi ind over, men det skulle så netop tænkes i sammenhæng på tværs, også over de perioder. Men altså, Joachim Larsen vil sige, har vi på ingen måde gjort uaktuel, fordi han skriver på en anden måde, han skriver om andre ting, han har andre historier og detaljer. Så vi slår op i ham ind imellem, og det vil, tror jeg, også fremtidige forskere også gøre. Det er to forskellige måder at lave skolehistorie på. Men det der med da, det var der fra starten. Altså da, for jeg tror, vi var meget optaget, som vi også prøvede at forklare jer, at det der med, at skolen er noget, der gøres. Det er noget, der bliver til af mennesker. Og det vil vi gerne understrege. Det har givet os nogle frygtelige problemer, for vi kan ikke oversætte det til engelsk, så jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre. Fordi det kan simpelthen ikke. De der udtryk kan bare ikke. De er så bundet til det danske. Hvad for nogle udtryk? Altså, da læreren holdt skole. Du kan ikke sige, when the teacher kept school, eller noget den stil. Det giver bare ikke mening. Det der when, det dur ikke, fortæller de engelsk på os. Ja, vi arbejder så ind. Men det er bare for at sige, at vi havde det. Vi havde det på en eller anden måde i vores hulehånd, altså meget hurtigt, men så er der jo altså som sagt sket et eller andet siden. Hvad sagde I til jeres forfatter? Havde I en bestemt sætning, I sagde til dem, når de skulle skrive? Det kan man ærligt godt få. Jeg vil sige, at vores forfatter, og egentlig var de jo netop med, altså næsten fra starten, har jo været med, og det har ikke været én sætning, det har jo været næsten minibøger. Altså, vi har jo sammen siddet til seminarer, og vi har udarbejdet vejledninger og synopser og så videre. Så jeg vil sige, vi har haft en masse retningslinjer, der har ligget der. Og så gjorde vi jo det, at så snart de første kapitler var der, så har vi jo haft møder undervejs. Altså, vi har ikke gjort den, som visse værker, sådan ser det jo i hvert fald ud fra årtier tilbage, hvor man siger, at bindene strider i meget forskellige retninger. Og jeg tror, der har siddet en redaktør og ventet til, at der kom et manuskript ind fra hver især. Sådan er det her jo ikke blevet til. Vi har været i en dialog hele tiden. Og forfatteren har været super kreativ, og så vi har revideret og udviklet undervejs, men der har bestemt ligget en linje om, hvordan kapitlerne skulle bygges, og hvad de skulle handle om, og så vi kunne få den sammenhæng. Ja. Jeg synes, vi skal slutte med det. Tak for det, og hjertelig tillykke. Tak.